Tak for det, tak for ordet, og velkommen tilbage til, på scenen til jer tre. Jeg hedder som sagt Line Bjerg og Jessen, og er direktør af Seismonaut, og vi har i tæt samarbejde med Christian Laursen og Roskilde Bibliotekerne lavet den her undersøgelse, som Christian var lidt inde på nogle af de her resultater, der lå i den. Og den sætter jo netop ord på, hvad er det, bibliotekerne betyder for borgerne, og dermed også for samfundet. Og det synes jeg også er et fint bro over til den samtale, vi skal have nu. Fordi det er jo et svar, vi ikke finder i udlandsstatistikkerne, og det her med at inkludere borgerne i samtalen om, hvad bibliotekerne skal være for dem. Jeg ser rigtig meget frem til at moderere debatten sammen med jer i forhold til biblioteklovens muligheder og begrænsninger. Det har jo været en debat, som vi nu samler op på og faktisk har fyldt rigtig meget hele dagen i dag. Jeg synes, jeg vil høre jer. Og hvis du vil starte, Claus, ja. Lever bibliotekloven op til, at bibliotekerne kan indfri den her betydning, som vi lige har hørt om? Nu er det jo rigtig irriterende at komme lige efter Christian. Ja. Fordi mange af de ting, jeg vil sige om det, det fik han jo sagt. Ja. Så jeg egentlig tænkte mig, at prøve at tage andet perspektiv på det, men stadigvæk prøve at svare på spørgsmålet. Og det er jo, at den indfrielse, den sker jo ude ved kommunerne. Og som regel også ved politikerne, i hvert fald i første omgang, i forhold til et budget. Og det, jeg måske har brug for i biblioteksloven, det er, at vi går ud over materialesamlingen og stiller den til rådighed, at det bliver legitimt, at vi gør alle de andre ting, som bliver nævnt, der er relevante heroppe. Fordi det, jeg har brug for som politiker, når jeg ser en budgetproces, det er, at jeg kan sige til mine kollegaer, at det, de gør, det er ok. For jeg hører tit, at der sidder nogle af mine kollegaer og siger, kan vi ikke bare lade folkeoplysningsforeninger lave de her ting? Det må de da kunne gøre. Og de der bibliotekarer, har vi brug for dem, vi har jo Google. Så der har jeg brug for, hvis vi skal lave den her indfrielse af betydningen, at så skal vi ændre biblioteksloven, således det bliver legitimt at gøre alle de her andre ting, så vi kommer væk fra materialesamlingen. Ja, så det er noget af det samme. Ja. Ikke så meget i forhold til... Og ellers så kan jeg kun gentage alt det, Christian her står og siger. Ja. Hvad siger du, Pau? Ja, det mener hvis jeg også. Hvis du skal svare på det her med, lever biblioteksloven op til det her, til at indfri den her betydning og den rolle, som biblioteket spiller i samfundet? Nej, det gør den ikke. Altså man kan sige, at biblioteksloven er ikke retvisende for de biblioteker, vi har. Og den er slet ikke retvisende for at alle skulle være biblioteker for alle. Altså den er jo ikke retvisende i forhold til at komme ud i byen, eller have et ansvar i lokalsamfundet, eller vi snakkede om tilgængelighed i forskellige betydninger tidligere, og der er den jo ikke retvisende. Der er den jo så langt fra retvisende. Så jeg synes, der er grund til at kigge på den og give den en tur i maskinen. Mm. På mange måder. Ja. Er der fuldstændig enighed? Hvad med dig, Nette? Ja, det er der faktisk, men modsat de andre har jeg måske en lidt bekymring for, når vi gør det. Og hvis vi gør det, så skal det gøres rigtigt, og det skal gøres forsigtigt. Fordi at vi havde et rigtig godt eksempel for lidt siden, da vores kulturminister faktisk stod heroppe og fik det spørgsmål. Fordi det, vi argumenterer for, er jo, at der skal noget mere skal ind i loven. Og det bliver vi nødt til, tror jeg, hvis vi ser ind i kommunernes økonomi de næste 10-15 år. Men da vi satte også, vores moderate, der satte også skal, må der kun være x antal kilometer til et bibliotek. Så vendte kulturministeren rigtig frent faktisk om og sagde, ja, det kan vi, altså, hvis vi gør det, hvad får vi så af for nogle huse? Hvad for en kvalitet får vi så af huse? Så nogle gange kan man godt sige, det skal, men vi ender ikke der, hvor vi gerne vil være. Nu er jeg heldigvis så gammel, at jeg kan huske, da loven blev revideret sidst, og en af de ting, der blev skrevet ud sidste gang, det var, at den ledende børnebibliotekar altid skulle være souschef. Jeg var børnebibliotekar dengang. Det var vi meget imod, og vi var meget, meget bekymrede. Jeg kiggede ned på Kirsten, der også var børnebibliotekar dengang. Hun var min mentor. Og vi troede simpelthen, at børnebiblioteket ville få en endnu lavere status. Og jeg vil også sige det, som det var. Det var lavt status i biblioteksverdenen for 20 år siden. Det var jo ikke det, der skete. Tværtimod. Jeg har aldrig set børnebibliotekerne være så fokuseret og være i fokus, som det er nu. Så af og til kan man godt lave en lovrevision, der giver noget andet, end det man regner med. Og vi skal helst have den positive effekt, og ikke det modsatte. Så ja, men vi skal dæle med tænke os om. Ja, og man kan sige, nu er den jo holdt i 20 år, og det kan jo godt være, hvis man vælger at revidere den, at den skulle også, vi skal have blik for, at den skal kunne holde i hvert fald 20 år mere. Ikke? Så forsigtighed er noget af det, du siger, og vi skal tænke os om. Der har jo været lidt opdeling her i forhold til de forskellige både farver og partigrupper. Kan du sige noget om, for dem der ikke har været sammen med os herinde i salen, hvad vil du fremhæve, og hvilke samfundsudfordringer er det, I mener? Det er et stort spørgsmål, vi har været mange omkring, men hvad er det for nogle samfundsudfordringer, biblioteket skal være svaret på? Også med det debatoplæg, der nu ligger.
Altså i virkeligheden, så taler vi om noget lidt andet end lige det. Men altså, der, jeg tror, biblioteket har en kæmpe styrke, for vi kan rent faktisk være svaret på rigtig meget. Men når man kan være rigtig meget for mange, så bliver man nogle gange ikke noget for nogen. Mm. Så hvis du spørger mig ad, så er det en af de store udfordringer, vi har, at vi skal også finde ud af, hvad det er, vi skal. Fordi hvis vi laver en lov, der er så bred, at vi skal det hele, så ender vi med ikke at kunne levere noget, der er vigtigt. Ja, det bliver for diffust at tale ind i alle samfundsudfordringer, uagtet det er godt, at man vil noget med bibliotekerne og kulturen. Ja. Så vi skal også finde ud af, hvad det er, vi vil. Ja. Hvad siger du? Når vi snakkede om mange ting. Vi snakkede blandt andet om, hvordan vi holder ministeren op på alt det gode, han stod og sagde, og hvordan vi får ham til at omsætte regeringsgrundlaget i handlingen frem for skoletale. Mm-hmm. Og det kan jo være en udfordring i sig selv. Så snakkede vi om medieforlig, hvor vi som at det var, vi havde Mogens Jensen hos os, og trådte direkte ind på Christiansborg omkring at byde ind på og gøre os relevante som biblioteker i flere andre sammenhænge, end vi har gjort indtil nu. De har jo haft den i skuffen. Finansloven var forsinket 5 måneder, og medieforliget har ligget der siden før regeringsvalget blev udskrevet og så videre. Og nu vil de måske skynde sig lidt for meget med at gøre det færdigt. I hvert fald så skal vi skynde os med at byde ind og sige, at vi kan også noget på det lokale medieside ude rundt omkring i landet, fordi lokale medier og informationen i tilgængeligt i nærområdet, det er faktisk en mangelvare snart. Mm. Så der har vi en opgave. Og jeg ved, det var en bred samtale og så videre. Men kom I ind på noget omkring det her med de her samfundsudfordringer og også det debatoplæg, der ligger? Var det noget, I fik anledning til at berøre? Ja, bibliotekets rolle, ja. Udover selve biblioteket, ja. Altså børns trivsel, de 45.000, som også blev nævnt, og sådan nogle ting der. Jo, vi havde en FGU-lærer med, som er socialdemokrat, der var, hvad hedder det, på vores gruppemøde, der fortalte lidt om det. Og at det er nok mere end bare at oprette en app, der skal til. Altså, man skal nok lidt tættere på og forestille, altså det, der moderne dansk bliver kaldt en håndholdt indsats, der målretter i forhold til de der, hver enkelt af de 45.000 nærmest, hvis det skal lykkes. Ja. Altså. Så det var et af de emner? Det var de der, ja. Ja. Det var, ja. Hmm. Hvad siger du, Claus? Jamen, der er jo mange nu skal vi lige have mikrofonen tændt. Der er mange samfundsudfordringer, som bibliotekerne løser. Uddannelsesstøtte, sundhed og forskellige ting. Den, vi har lagt op til, det er jo den, der ligger her nu på det her møde i år, hvor vi snakker om børns trivsel og de udfordringer, de støder på. Og bæredygtighed bliver også nævnt rigtig meget. Jeg synes, Lars han nævner, at det kunne være en dagsorden, der kan åbne op for politikerne. Og det er sådan set enig i mig som en dåseåbner, at den er god lige at tage frem. Men jeg vil være ked af, hvis vi laver for at skrive sådan nogle meget specifikke samfundsudfordringer ind i selve lovgivningen. Fordi så bliver det lidt ligesom, når vi kigger på den, vi har nu, hvor der er nævnt kassettebånd. At så sidder vi om 20 år og kigger tilbage på, hvorfor står der bæredygtighed i den her. Og så er vi så over i, hvor det måske bliver lidt bredt, som du er inde på, Annette, at det skal vi også passe på. Så vi skal finde en mellemvej, hvor vi har en lov, der er langtidsholdbar, tager sig af de samfundsproblemer, som må opstå. Så vi skal måske mere fokusere på en lov, der har ord som samtiden, i stedet for i de samfundsudfordringer, der kan være, fordi de vil ændre sig hele tiden. Mm. Ja. Jeg tror, det er vilkår med al lovgivning, at det er svært at spå om fremtiden. Ja. Og vi nok bliver nødt til at genbesøge dem alle sammen på et eller andet tidspunkt. Men det skal jo ikke holde os fra at prøve at ramme, så det holder lidt. Så det har lidt overhovedet ikke. Vi skal bare ikke have kassettebåndene ind i form af bæredygtighed, i stedet for at tænke. Men at give os en så bred lovgivning, der siger, at vi skal løse samfundskriser. Det tænker jeg også, vi skal passe lidt på med. Fordi vi kan risikere, at biblioteket kan bruges til alting og ikke til noget. Og så er vi simpelthen mister, hvem vi er. Identitet. Vi skal finde balancen imellem det. Men det er jo en debat, der skal være. Ja. Så der er alligevel en vis der er opmærksomhed her. Hvis vi skal være relevante, bliver vi også nødt til at være skarpe i, hvad det er, vi skal. Så vi også, det er lige så vigtigt at vælge fra, så det er at vælge til. Det tror jeg, vi er enige i, Claus. Jeg tror faktisk, vi er helt enige. Ja, men så kan I prøve at sige, at det er jo, nu har der jo været meget snak om, skal vi have en lov, og hvordan, og der har været håndsoprækning, og ministeren har tilkendegivet en interesse. Men hvad er det, den her lov skal være svaret på? Altså, jeg tror, vi bliver nødt til at have noget skal ind i den. Ja. Men vi skal også passe på, fordi at hvis vi kan noget, så kommer kulturen altså sidst. Mm-hmm. Jeg synes egentlig, Jens Ole Vinter, der sad heroppe under vores debat, udtrykte det rigtig fint. I kulturen kommer der jo aldrig lige på bordet.
Der er ikke nogen, der dør, hvis man ikke får en bog. Det betyder, at vi har ikke de der store kriser, som vores politikere skal ind og løse. Det er lidt svært at gå ind og sige, at altså, vi er lige så vigtige som dem, der kommer i bad, eller folk skal have noget at spise. Så derfor har vi altså også brug for, at der er nogen, der siger, at vi er så vigtige, at der skal være noget skal i den her lov. Og hvorfor er det, der skal være et skal? Hvad er det, det vil give? Eller hvad er det, Fordi ellers er det for nemt at lade være. Ja. Og det er simpelthen det, vi skal undgå. Det skal være sværere at lade være at prioritere biblioteker og kulturen i det hele taget. Mm. Så stærkere bindinger på en eller anden måde. Ja. Jeg synes jo, det er et vildt problem, som måske i virkeligheden er mere vildt end ældres menneskers hygiejne nærmest, at de unge mennesker ikke trives. Altså, at vi har mistrivsel, vi har en diagnosediskurs, og sikkert berettiget, og sådan nogle ting. Altså, en ungdom, som er rodløs, hjemløs, ensom, alt muligt andet, det synes jeg godt nok er et vildt problem. Og det er et problem, som jo vi kan se frem til, de skal blive 70-80 år. Så hvis ikke vi gør noget, og nogen byder ind på det, så vil det omkalfatre hele samfundet og økonomien på lang sigt. Så i virkeligheden er det måske et vildere problem end noget, som jeg også synes er alvorligt nok. Det er slet ikke det, altså demografiske udviklinger mange over 80 år, og vi mangler personale på de områder, og nogle af de der ting, som bliver italsat som et vildt problem. Jeg synes, det her er om noget et vildt problem. Men hvis vi ser ind i det, vi gør sig ind i nu, så ser vi jo ind i krisernes tidsalder. Mm, jeg skulle til at sige, der er nok at tage af, ikke? Der er mange kriser, og under de kriser, der er der minikriser. Så hvis vi simpelthen laver et bibliotekslov, hvor at vi skal tage os af alle kriser, så tror jeg faktisk, at vi får et problem. Det tror jeg ikke, vi skal. Men hvad er det, så du tror det, eller hvad er det, så du mener, Pau, i forhold til det med, hvad er det, bibliotekslov skal være svaret på, og nu Annette siger skal, har du andre perspektiver i forhold til? Jamen, jeg gentager måske noget, jeg sagde tidligere. For 10 år siden, der diskuterede vi meget om kulturens berettigelse i sig selv og sådan nogle ting, ikke? Altså, det er også godt, og det er fint, at kulturen er noget i sig selv. Det kan den være. Men den er også noget kval, at den kan løse noget. At den er kan både over, det viser forskning jo også. Det er ikke et enten ikke? Eller, helt sikkert. Og det tror jeg, vi skal abonnere på det synspunkt, simpelthen alt det, vi kan. Fordi hvis vi skal have mennesker til at have det godt med hinanden, og få indhold i livet og trives og alt det der, og holde længe nok. Hvis vi skal leve længere, så tror jeg, vi skal have et godt liv, mens vi lever. Så lever vi nok længere. Og bedre. Sjovere. Kan vi lige flyve med ind i samtalen også, Claus? Yes. Tak. Jeg tænker jo også, at det er svært at prioritere de ting her. Altså, kulturen er vigtigere end ældre, og ældre er vigtigere end kulturen. Det er enormt svært. Og så plejer jeg tit at pege på en stol og sige, er der en, der kan fortælle mig, hvad for et ben på stolen, der er vigtigst? Fordi hvis du fjerner et af dem, så vælter det. Hvis du fjerner kulturen, så vælter vores samfund. Hvis du fjerner ældreplejen, så vælter vores samfund. Så alt er vigtigt. Ja. Men hvis man skal prøve at graduere det lidt, så har Pau en pointe her, fordi at vi skal se, hvis man kan sige, den mistrivsel, som vi snakker om, hvis man ser det som skjult handicap, så er vi nødt til at forebygge det, så man ikke vokser ind i en voksentilværelse med de her handicap, fordi så bliver det dyrere i den sidste ende. Så det er et værktøj, vi kan tage fat i her. Men jeg tror, at hvis vi lige skal gå ind i biblioteksloven igen, så tror jeg, at vi skal være... Jeg ser tingene som to perspektiver. Jeg ser som domæne, og så ser jeg som noget, der er procesrelateret, metoderelateret. Hvor domæne, det er der, hvor vi låner bøger ud. Eller domæne, det er, når der er nogen, der tager noget dametøj på et eller andet bibliotek. Det er jo ikke det, vi sætter i verden for. Vi sætter i verden for at facilitere, at man kan gøre det her. Og man kan tage en debat omkring det. Jeg er nogle gange ude og holde nogle foredrag om nogle romaner, jeg skriver. Og noget af det foregår i Ukraine i mine romaner. Og der siger jeg tit, at hvis nu de havde bedre biblioteker i Rusland, så tror jeg faktisk ikke, vi har haft krigen i Ukraine. Og så er der straks nogen, der siger, at de har masser af biblioteker i Rusland, Dostojevski og så videre. Ja, jamen det er fint nok, men det er en materialesamling. De har ikke den demokratiske samtale. Og det er det på en eller anden måde, at vi skal sørge for, at biblioteksloven bliver at facilitere den her demokratiske samtale. Jeg ved ikke, at det lyder, det er sådan ord, I hørte alle sammen. Vi kalder det som demokratisk samtale. Men det er jo egentlig det, vi skal med det. Og pas på, at vi ikke bliver for konkrete med ting. Og så igen, jeg er jo enig med dig, fordi vi skal også være konkrete. Der var en eller anden amerikansk præsident, der engang sagde, at stå for noget eller fald for ingenting. Og det er jo lidt der, vi også skal finde balancen i det. Ja. Så der er noget, kan man sige, det her med at være konkret eller være specifik, ja. Det kunne være en ting, men også det der med at sige, hvad er det for en rolle biblioteket har, der vender tilbage til det med, er det materialerne, eller er det en bredere rolle, eller så også måden, hvorpå. Og ikke, jeg hører ikke nogen af jer sige som sådan, at det her med formålet, som Christian også var inde på, det er jo ikke det, altså det formål, der ligger i loven, det er udgangspunkt ikke det i...
har en opmærksomhed på. Det er mere måden, hvorpå man udmønter den. Præcis. Altså i går var der en inden for Odense, deres direktør, som fortalte, at der var simpelthen poesi i biblioteksloven. Altså, og det bliver vi jo nødt til at medgive om. Der er altså noget rigtig, rigtig, rigtig godt i den, men Christian har også ret. Altså den er passiv og stille til rådighed. Det hører altså til en anden tid. Det hører til dengang, at det var det, der var formålet. I dag er livet altså anderledes for danskerne. Det er ikke nok at stille til rådighed. Så jeg er helt enig med det, Christian han havde, at det der svært, det dur altså ikke, at det bare står i stenen. Nej. Det skal ud og lave. Adgang er ikke længere et kriterie. Nej. Jo, det er det også, men ikke nok. Men det kan ikke stå alene. Nej. Og så kan jeg lige præcis komme tilbage til der, hvor jeg startede. Det drejer sig om, at der står i en lovgivning, at vi skal stille noget til rådighed. Og det er i bund og grund et rullebord med en bog på, så har vi egentlig gjort det, vi skal. Og der findes altså politikere derude, der synes, at det er nok. Ja. Og dem kunne jeg egentlig godt tænke mig at holde lidt op på, at der er noget andet, vi skal. Så er vi tilbage til biblioteksloven. Den skal ud og arbejde lidt mere i forhold til, hvad vi skal. Så det handler også om, at der er for stor, kan man sige, variation landet over? Det er der sandsynligvis. Det jeg sådan generelt hører, det er jo, at hver gang du kommer ud i en kommune, jamen, så er en tredjedel af kulturbudgettet, det er jo til bibliotekerne. Ja. Så det lader det til, hvis man kigger på input-siden, at det er rimelig ens. Spørgsmålet er, at så kan man begynde at snakke om input, proces, output, og så måler vi output i forhold til udlån. Men det er måske det næste outcome, altså effekt, at vi skal måle på. Og så bliver det svært. Hvordan fanden måler man effekt? Ja, det er ikke men man kan sige, at man kan sige, jeg vil i hvert fald sige også, det her med at måle, det er bare helt personligt, og for nu er jeg jo sociolog, men det der, man tror, vi kan måle tingene, det, man skal måske sige, at man kan undersøge det, man kan indfange det, man kan analysere det, eller man kan måle det sådan på en skala. Epistemologi er altid svært. Så det var en ene ting, kan vi måle det, men vi kan i hvert fald godt undersøge det, og hvis man kigger ned i den undersøgelse, der ligger også for Roskilde, kan sige, så er der jo, kan man jo se værdien af at inkludere borgerne i en samtale om, hvad biblioteket betyder for dem, hvorfor de kommer, hvad for et aftryk det sætter. Og de er jo i hvert fald i stand til at sætte ord på det. Ja. Så det er ikke umuligt. Men igen, det er lige præcis at flytte fokus fra output til outcome eller effekt. Helt sikkert. Og det er jo også noget, der netop har været i fokus her med hele formiddagen. Og så kommer du også hen i den der lidt kvalitative måling, som du snakker om, hvor det andet har været mere kvantitativt. Ja. Det er jo mere for at sige, det kan faktisk godt lade sig gøre, og det kan faktisk godt undersøges, hvis vi vil interessere os og flytte fokus fra adgang og ressourcer, hvor man bruger antal brugere til outcome og effekter. Det kan lade sig gøre. Ja. Så det er jo det, og det er også det, vi taler ind i her. Hvad det biblioteket skal være svaret på, og hvad betyder det i forhold til loven? Ikke? Enig. Så. Her på falderæbet af debatten, er der nogle spørgsmål eller kommentarer fra nogle af de andre grupper herude, eller bare refleksioner i forhold til det sagte? Der er ingen. Godt. Skal vi sige, det var det? Tak. Tak.